velkommen alle sammen til Assassin's Creed Origins. Uplay har været så mega flinke at sende mig det her spil, og ikke langt med, at de har sendt mig det. De har også stacket mig med fucking in-game currency, så jeg kan vise jer, hvad man får på sin karakter, hvis man er stacked. Og der ved jeg måske godt, at du sidder og siger, at det er pay to win. Og det er det faktisk. Det vil jeg ikke argue meget imod. Hvis I kender til Assassin's Creed Origin, det fungerer nogle af ligesom andre Assassin's Creed. Der er noget mount, man kan have, som kan hjælpe en ligesom, med at komme rundt i mappet. Man har sin Hidden Blade, som man får unlocket senere hen, som man kan opgradere. Her der er det ikke forskellige Hidden Blades, der skader mere end andre. Her der opgraderer du den, du helst kan lide. Og i det her tilfælde der er Hidden Blade ikke et våben, du kan vælge som sådan. Det er et Hidden Blade, som du så kan opgradere eller ej. Og der kan jeg sige, at jeg har opgraderet den en del. Den er i rang 5-6 stykker. Mit Quiver, lige så, det er fuldt opgraderet. Det her, det er Ranged Damage. Det kan jeg også gå ind og opgradere, hvis jeg finder nok skin. Så er der selvfølgelig også noget som melee damage, og så er der selvfølgelig også, hvor meget liv man har. Og så her, when you have tools, you'll need ammo. Det er simpelthen endnu et våben, som jeg ikke kender til endnu. Nøjagtigt ligesom det her, fordi det her det er også et tool af en art. Godt, og så kan man selvfølgelig vælge, hvilken appearance man vil have, ikke? Altså, vil du have alt dit shit på, eller hvad vil du have, ikke? Den slags. Godt. Derudover så har jeg selvfølgelig nogle lækre pay-to-win våben, som Uplay har været så søde ikke at give mig direkte, men har givet mig nogle money, så jeg kan købe dem in-game. Og der er det simpelthen en kæmpe stor satans scythe, der er indbygget i lige, fordi det er sejt, og så har jeg to af dem her, og de er knive, der bare stab and kill, ikke? Easy with kill. Og så har jeg selvfølgelig en bue, som jeg ikke har købt, men som jeg har unlocket, og den er fucking mean. Altså det er rigtig kill, ikke? Det vi skal til nu, det er, at jeg skal have fundet et sted, hvor jeg kan handle, fordi jeg mangler sgu lidt nogle ting. Og jeg har stadig ikke fundet ud af det der, man skal ikke trykke shift for sprint, for det kommer der sgu ikke meget af sted, men altså det gør der sgu ikke. Ude bare tanker på det her nye Assassin's Creed. Jeg plejer at kalde Asiens Krat, og altså det jeg vil sige, det er bare en remake af en af de gamle. Altså der er sgu ikke sket så meget fra Syndicate til det her andet end selvfølgelig mappet og karakteren. Altså du ved, de har lavet udseendet om. De har ikke rigtig lavet noget specielt nyt. Nye features, eller at du selv kan bygge en bolig, eller flere missioner, eller den slags. Det er stadig limited i samme forstand, som de andre har været. Vi går lige ind og sælge hurtigt her, der kan man holde venet for at quick sælge alt lort, man ikke skal bruge til noget. Vi kan også sælge de her våben her, ved der ikke behov for, det er bare normale buer. You cannot sell an equipped item, det er rigtigt, jeg har faktisk det der en af de der items på. Jeg kan gå ind og refill mit ammo. Sådan der, og så kan vi gå ind og sige buy. Hvad har han egentlig at buy? Hvad kan man buy? Man kan kun buy det her. Det synes jeg er lidt lame, at han kun har fire ting, man kan købe, men sådan er han jo. Og det skal han også have lov til. Der vil jeg simpelthen ikke, det vil jeg simpelthen ikke rode med mere, det der. Man kan også gå ind og opgradere sin mount. Og herover der kan man gå ind og købe andre outfits. Jeg forstår ikke, hvorfor man skulle, men who cares, ikke? Man kan også sælge sin byggematerialer. Og byggematerialer, det skal man fandme ikke sælge. Det er helt sikkert. Byggematerialer er livet i det her spil. Hvis du ikke har byggematerialer, så har du nothing. Og jeg kan se, hvis vi nu for eksempel gerne vil ind og opgradere en af vores ting, så kan vi sige, at vi har selvfølgelig her har vi noget, det er selvfølgelig totalt forkert sted, så jeg kigger. Vi har for eksempel, hvis vi gerne vil have mere skade, så kan jeg se, at jeg mangler tough skin, og det er den grønne af de skins der. Det får man ved at nakke flodheste eller krokodiller, og det er simpelthen dem skal man nakke en masse af. Og der kan godt være, at jeg tænker, så får man måske 3 skin per krokodille. Nej, du får fucking 1, mand! Det er så latterligt, mand! Hvis jeg vil opgradere den bracer én gang, så skal jeg nakke på nuværende tidspunkt 18 fucking krokodiller for at opgradere det en gang. Der går når du sidder og tænker derude, jamen Gex, det er jo klart, for ellers så vil du kunne levele alt for hurtigt op. Ja, men jeg skal nakke 18 fucking krokodiller for at lave et stykke tøj, der ikke fylder mere end, altså, ikke? Det irriterer mig lidt, ikke? Der kunne det måske godt lige have valgt at lave enten dyrene svære at finde, eller svære at nakke. Ligesom Far Cry. Der er dyrene sjældne. Hvis du gerne vil have en speciel bracer, jamen så skal du finde det her specielle pisse dyr, ikke? Her, der skal du kraftedme med flække, jeg ved ikke, mange dyr. Og så nogen sidder og tænker, træ, det er nemt nok at få. Nej, du kan ikke bare gå ud og fælde træ, du er nødt til at finde en idiot, der har træ, og så dræbe ham. Og der kan man se, så hvis du går op og søger her, så kan I se, derude er der en krokodille. Der er én krokodille, ikke? Vi skal bruge 18, ikke? Der er 3 krokodiller alt her, kan I se. Og så hvis jeg kigger lidt mere rundt, så kan jeg se, der er nogen, der kører med noget metal derinde, og der er sikkert også nogen, der kører med noget andet, ikke? Altså, I forstår, hvad jeg mener, ikke også? Der er også nogen, der har noget træ derovre, det vil jeg egentlig gerne være fat i, men det er ret langt væk og den slags, ikke? Men det, altså, jeg synes, det er lidt irriterende, og det skal jeg også have lov til at synes. Og det, der er noget pisseligt nu, det er, at jeg skal faktisk herud,
fordi der vil jeg rigtig gerne ud se, hvad det her er. Om det er noget, der kan indtages, noget, der kan knippes. Noget, vi skal gøre noget ved. Og det eneste problem, jeg har, det er ham her. The Outsider, det er sådan nogle Assassin's Hunter. Der er også en anden, jeg ved ikke, han har nok rykket herind i, men det er sådan nogle psykopater. Altså, de dræber dig, hvis de ser dig. Det bliver sgu ikke sjovt. Det gør det kraftedeme ikke. Det bliver ikke rart. Og dem... Forsvandt han lige der, eller er det fordi, jeg skal zoome ind? Okay, han er der, og jeg ved ikke, om vi kan prøve at undgå, om vi kan prøve at stikke af fra ham. Reelt set, så vil han flække en, fordi han er level 20, og jeg er kun level 12, ikke? Så jeg kan måske godt nakke ham, hvis jeg virkelig gør mig umage, men altså, det er her, okay, to slag, ikke? Og så er død, ikke? Og det synes jeg er meget sjovt, der er sådan nogle super Assassin's Hunter, som man skal passe lidt på, så man ikke bare kan pløje alle ting ned. Særligt, hvis man har pay to win våben, ikke? Ligesom far har, ikke? Han har den der, og så har far også, hvis far skal blive grov, så har han den flammende le for helvede, direkte importeret fra satan, ind i fjeset på en eller anden stakkels mand, ikke? Og nu skal jeg se, om jeg kan finde vej et år. Der er jo ikke GPS i det spil her, desværre. Ja, vi er desværre heller ikke i højt level nok til at nakke ham der psykopaten, men det må vi jo så finde ud af på et andet tidspunkt, ikke? Hvordan vi skal bære sig med lidt hurtigt op. Der er en masse side missions, der er en masse happenings. Det kan vi se et udråbstegn der, det er en happening. Den kan vi gå op lige og kigge på, hvad det er for noget. Der ligger en død mand, så kan man sige, nå. Åh oh, nej, der er en psykopat i nærheden. Han kommer lige derned, Oh. Jeg glæder mig til at blive stærk nok til at flægte svin. Jeg tror, han har et sindssygt våben. Men hvis han kommer dernede fra, så må det jo være dernede, man kommer derover, hvor vi kunne komme over før, fordi den gik i vejen. Så vi lige vi dribler ham. Ja, det er det syge svin, man. Ja, han redder dernede sådan en rød, kæmpe mand. Han er, altså... Ligesom de der brutes, der normalt er i Assassin's Creed, ikke? Så ham er, han er ikke nok, han er en brute, han er også klædt som en viking og en flækker der i fjeset, og sådan noget. Hvad har vi her? Det er en base, siger du? Ja, sådan er det, man har en legendarisk bue, som jeg faktisk har fundet. Det er ikke en, jeg har pay to win, så man kan godt, få overpowered våben, ikke? Og se, der fik vi lige et våben fra ham der. What a play rough, bitch! Godt, at vi sviner, ikke? Okay, vi skifter våben. Det er på tide at blive bad nu. Det kan jeg mærke. Vi skal blive bad. Og når man bliver bad, så er det det her, der sker. Okay, der skifter jeg så våben igen. Det ved jeg ikke. Okay, nu gik der i det hele lortet. For helvede, de er også så højt level, dem her. De healer mig hver eneste gang. Jeg fucking dræber en, så får jeg, eller hver gang jeg slår, så får jeg healing, ikke? Det er super nice. Åh, oh, der var lige noget good value shit der. Han havde et boo til mig. Lækkert. Hey, fuck face. Killed! Af min supercharge. Der kan det gå. Hvordan laver du, kammerat? Okay, du er lidt en hardcore støder. Det skal vi lige... Åh, oh, for helvede! Okay! Så du er den type der. Og kom da! Er der ikke mere hardcore i dig, hva'? Nu er det så godt nok Ile Myers. Han havde en fucking rare boo. Du skal ikke starte noget nødlys, du skal ikke... Oh shit! I am a god, bitch! Man kan sige, fighting-mekanikken i det her spil er en lille smule anderledes, end den er i... I mange af de andre Assassin's Creed, jeg har spillet, derfor skal man lige tilvende sig den nye mekanik her. Altså, nu har vi jo snart fået dræbt, altså... Godt og vel alle, der er dem borg her. Undtagen slaggerne, de har selvfølgelig ikke opdaget det som ham der, ikke? Hej, baba. Åh, dog. Så kan vi gå. Ikke også? Har de noget loot herombord? Og der er nogle flere skud, hvis jeg vil have nogle flere pile og sådan noget. Så skulle der være en del loot deroppe også. Jamen, så lad os da løbe deroppe hyggeligt.
Åh, der er meget loot derinde. Hvad sker der der, mand? Shit, der skal jeg da lige ind og sige hej til. Her er der loot herinde. Halløj, der er loot, den kast der. Hvor dejligt. Pileskud, whatever. Tager det hele, ikke? Der var også et nyt våben. Altså, man kan sige, våben er der nok af. Man finder rigtig mange våben, og hvis man scrapper dem, så får man basically også materialer nok til at kunne lave noget nyt, ikke? Og det synes jeg er meget lækkert. Men altså, man siger, det man finder her, det er ofte sådan noget pis og papir. Så der er sgu ikke, det er sgu ikke synderligt sygt loot. Det er det sgu ikke. Der er altid en eller anden legendary kæmpe keys derinde. Kom, kravl for helvede. Nej, en kæmpe dims. Fedt. Den har jeg altid drømt om. Okay, han døde. Fair nok. Ej, det er bare pil. Det er sjovt, at markere. Markere også ekstra pile som sådan en loot. Men det er altså loot. Og 200 fucking guld, hvad fuck? What? Hvis de når at tænde alarmklokken, så kommer ham der psykopaten der, og ham kan ikke gøre skid. Der var en carbon crystal. Sådan, my man. My man. XP, location completed in my asses, man. Yes. Lækkert. Jamen, så fik vi jo flækket den på vejen. Så kan vi jo godt fortsætte ud af vores fine lille mission, hvor vi skal over på det her ukendte sted, som jeg ikke kender en skid til. Men som jeg har fornemmelse, at vi nok skal komme til at holde rigtig meget af. Så bare lige finde tilbage igen ud af den her åndssvage borg her. Glemte jeg noget loot for en, jeg har dræbt her? Det gjorde jeg sgu da. Sådan der. Guld og pile. Det vil de kalde på vores mountain gang. Hvordan er det her? Det var dejligt. Tak skal du have, du. Så tror jeg, vi skulle have sted, du er afsted. Jeg skal lige sætte mig ind i fighting-teknikken. Teknikken er sådan, at man kan parere et super-attack ved at trykke space. Man kan parere normale attacks ved at trykke shift, ikke? Man kan også parere pil ved at trykke shift. Og så kan man lave et super attack ved at holde shift nede og trykke musen. Og man kan lave et strike på at trykke højreklik. Højreklik, det er til at aktivere bunden pil, ikke? Det er simpelthen en militær installation, vi skal op og raid nu. Hvad er det her, vi kan lige tage den her med? Jeg skal sgu ikke tage, at jeg kommer ridende ind i mit jeres hellige tempel på en hest. Det skal ikke. Ses. Location completed. Fedt nok. Hvorfor kan jeg ikke komme igennem der, mand? Fucking glitchy piss. Godt, der er en kæmpe militærborg, vi skal op ind til her. Og nu har jeg lidt overpeget våben, så man ikke jeg kan flække den. Man kan sige, at jeg havde ikke våben i starten, fordi jeg ville gerne lige lidt op i level, inden at det ligesom begyndte at equip de der psykopatvåben, ikke? Og nu er jeg så kommet dertil, ikke? Jeg er altid dårlig til at spille stealth. Der er mange, der tænker, at man kan ikke spille noget stealth. Jeg kan snige lidt, ikke? Det kan vi godt lide, når du gør. Pointen er bare, at hvis jeg bliver opdaget, så elsker jeg bare at få så mange vagter hen. Hvad laver du, mand? Du kan ikke engang tåle at slå mig, du dør jo. Altså. Hiding. Sådan fucking. Og han havde et specielt skjold. Dog så har det skjold, jeg har nu, det har jeg opgraderet lidt, så det er allerede bedre end hvad den spade der kunne slå rundt på skjold, ikke? Jeg tænker, vi starter med at rydde ydermuren, og så kan vi kigge ned bagefter og se, hvad der er spændende ting. Vi kan også lige flyve vores ravn over og identificere eventuelt svin. Find ud af, hvor ham, der har pisse, han er henne. Hvad er der? Got you, bitch.
jeg lige skal sætte følelsesmedlet lidt ned. Det er derfor, jeg ikke rammer så godt med buen. Det er lidt svært at ramme, men hvis man har følelsesmedlet for højt op i det her spil, så er det næsten muligt at ramme noget som helst med buen overhovedet. Jeg skal lige se en gang. Jeg fik en masse ting der. Men jeg har også ability tree her. Det har jeg så ikke lige fået kigget på. Jeg har også en masse af de her scrolls, jeg skal kigge igennem. Ja, så der er masser af ting, jeg der skulle nok have, ikke? Man kan sige, at det jeg lige fandt, det er, det kan give mig 10 mindre i defense, ikke? Og det har jeg ikke rigtig brug for. Man kan sige, skjold, de her tager alle piler den slags, hvilket jeg synes er super lækkert. Jeg har også fundet en masse melee-våben, der gør mig meget dårligere end jeg i forvejen. Why would I want it? Do you understand? Der er der nogle kæmpe våben, jeg heller ikke har brug for. Jeg fandt sikkert også en bue af en art, der er pisse elendig. Den der Corrupted Soul, den jeg allerede bruger her, så man kan sige, der er ikke grund til at skifte den ud. Nej, en ny pige. Hey, what? Du kan ikke se mig, vel? Op i det nye ned, ikke? Nu kommer vi herop en gang. Easy kill, ikke? Easy kill. Og der har vi de her kæmpe armbryst, vi kan vælge at begynde at plukke folk med, hvis det er det, vi tænder på, ikke? Så meget loot i de huse, jeg glemmer at tage det. Man kan sige, det er sådan småpenge, 666 og sådan noget, ikke? Det er jo ikke, altså, det er jo ikke verden, fordi man skal jo normalt bruge 2.000 coins for at opgradere noget, ikke? Så altså... Ja, jeg rum nu, ikke? Money on my mind, money, money on my mind. Se, det er altså, jeg forstår ikke, jeg fik 240. Der var et fucking pet skin. Nice, nice, nice. Byggemateriale, det kan vi godt lide. Nu bliver jeg snart ryddet hele væggen her, ja. Næsten, ikke? Det passer lige med, at han har skud nok i hånden til at... Afleve en mand helt, det synes jeg er nice nok. Jeg gider du det, Squarkus. Så, skulle hele muren gerne være tømt, ikke? Eller er der lige en enkelt idiot tilbage? Ej, der er sgu nogle flere derovre, jeg kan se. Okay, vi har kun været halvvejs rundt, vi lige hurtigt tager resten af. Det tager ikke sgu så lang tid. Det er hurtigt overstået. Ham der var nok det største problem, fordi han har chancen for at kunne se alle dem, jeg har myrdet. Er det fucking ham, der har pisset, eller hvad? Det er simpelthen level 11, hvorfor har han en krone på? Det kan ikke være den slagsfald, der har castlet af det. Der kan selvfølgelig være flere. Okay, der skulle jeg så nok bare have dræbt ham direkte. Det skete så der, ikke? Kill Commander, det var simpelthen Commanderen. Okay, det var ikke Captain. Han havde en fucking hammer. Prøv at se, Renops hammer. Scepter Edition våben, nice. Skal vi bare tage alle dem der head on, bare all in. Men så er jeg bare bange for ham der, psykopaten kommer, fordi hvis jeg alarmerer for mange mennesker, så kommer ham der elitekrigeren. Han knipper altså røvhul. Hej. Du handler simpelthen for langsomt til at have gidet at vente på, at du finder vej herover. Ah, der kommer en vagt ind af hoveddøren nu, det er ikke så godt. Jeg kan selvfølgelig sætte ild til helt pisset med min
Kan man ikke? Ah, det kræver nok lidt mere assistance. Hey now. Hvad fanden er han? Der kom så skyd. Ja, det var surt. Ej, det gjorde det der. Det der med at parere power attacks, det er jeg ikke blevet så god til nu. Der skal man nemlig volde det helt væk. Han havde også en speciel bue. Nice. Skal vi gå her og kigge, hvad der er? Spændende dimser på taget. Åh, oh, nej. Det er godt, at de har opdaget nu, de svin der. Skal I sgu nok være lidt mere skilled, men det der, det er sgu ikke et skill level. I kommer til at dræbe mig med, det er helt sikkert. Sig mig, havde jeg ikke ryddet den her mur her? Jeg skulle da helt sikker på, at jeg havde ryddet den mur her. Det er vagtskiftet, der er kommet op. Okay, der er flere jord dernede. Hvordan ser det ud her? Loot treasure. Jeg lurer mig, om den ikke er... Hvor er treasure hans? Ja, han er sgu nok derop. Hvor finder han alt det guld? Det er dernede. Det er simpelthen sådan nogle sukker og sådan noget dyreskin. Lige er sikker på, at jeg ikke overser en eller anden kiste, der står et andet sted. Det vil være rigtig nederen. Den bue, den er så fucking OP, altså. Det er helt, den skyder tre piler afsted hver gang, så du, altså... Folk bliver bare insta-flækket. Jeg hørte lige en gå der. Han er ikke der, fuck? Nå. Plot the soldiers around the passage to the sea. Watch the sea. Caesar is fighting Pompey. At the moment, definitely come back to Alexander. Report any Roman ship you see. Okay, whatever. Fedt nok. Men hvor er den store treasure henne? Where is the big man? Nu har jeg dræbt alle, ikke? Der er ikke flere tilbage i hvert fald. Åh oh, nej, jeg hader de der, det er sådan jumping puzzle piss, er det ikke? Jeg kan selvfølgelig også bare gøre sådan her helt vejen op. Easy! Nej, det kunne man ikke, okay, nå nå! Man kan ikke holde fast i den, man kan holde fast i alt muligt piss, men ikke den der, nej nej. Du kan ikke hoppe over til at fatte den der. Nej, selvfølgelig kan du ikke. Kan du hoppe over til at fatte den der? Nej, selvfølgelig kan du ikke det. For de er jo idiot. De er jo en idiot. Helvede, mand. Så det er et jumping puzzle, og man skal fuldføre det på en eller anden råden måde, jeg ikke aner. Lad os lige skabe den gang. Okay, fair nok. For at komme ind til the big money, ikke? Så skal man ind der. Hvor der er et hul i vinduet. Det vil sige, at man skal forbi der. Man skal op på de statuer der. Okay, så vi siger der, ikke? Godt. Ned. Så kommer ned igen. Loot treasure 1 og 2. Jeg håber fandme, der er treasure deroppe så. Fordi jeg kan sgu ikke lige finde nogen treasure hernede, sådan udenbart.
der er værd at loot. Der er sikkert nogle skud heroppe eller andet åndssvagt, de kan godt tage. Ja, det var bare skud. Så kan jeg også lige sætte en trap her, så hvis der er nogen, der prøver at starte det her, jamen så bliver de sprængt i luften. Åh, for helvede. Okay, så vi skal op der for at komme op. Så op ad farven. Easy, ikke? Altså nogle gange, så serverer spillet det bare det her til en, jo altså. Det er jo ikke engang svært. Money's on top, det er sikkert. Du kan bare gå klik, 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 bare sådan, okay. Jeg er ret sikker på, at pengene er oppe i toppen. Jeg kan i hvert fald se tusindvis af kister. Gider om der er nogle fjender herinde, så. Det er lige her lidt runde tårn der. Nu ved jeg, hvordan man kommer der. Man skal ud af vinduet her. Og så skal man... Hvor skal man hen? Jeg kom ind af vinduet der. Gør jeg ikke? Nej, det gjorde jeg ikke. Det er et andet vej ind. Okay, så man kan komme ind der også. Og så kom jeg ud der, og jeg har ingen idé om, hvor fanden jeg skal hen. For at komme helt op. Okay, det kan selvfølgelig også være sådan her. Nej, altså, så er der de der nederen pike der, ikke? Den kan man ikke komme op over. Det er sådan nogle anti-assassins pile. Pike åbenbart. Og der ved jeg ikke, er der et sted rundt, hvor det der pil ikke er? Der er en indgang derover. Er det et vindue, der er der? Fanden. I know now, I know now. Vi skal nok få fat i den her treasure, ikke? Jeg skal videre med mig nok. Om det så skal være det sidste, jeg gør ever i den her verden, ikke? Ind. Er det vindue, kammerat? Money on my mind. Eller pil er det jo så bare, faktisk. Det er faktisk kun pil. Kan vi vide, om der er en eller anden bossfight her, så der kun er pil her. Virker lidt mærkeligt. Der er lidt money her. Noget bronze her lidt. Skal vi derop? Hvordan kommer vi så derop? Er der en eller anden ekstra snedig lortevej deroppe, eller er det bare at kravle op på gammeldags maner? Det ser bare sådan ud. Og derinde er der big money. Skal lige noget kaffe, sko. Og ja! Det kan man ikke hoppe, så jeg flyver jo bare op, mand. Der er lidt treasure hernede, og så er der noget good treasure deroppe. Det var her, vi kom til, hvor porten var lukket, ikke? Du er på den anden side, ikke? Big money is in the air. Håber jeg. Det tog mig en tid at komme herop. Se, nu skal jeg altså derinde, ikke? Og der er jo et lukket der. Og der er åbent her, ikke? Ej, hvor dejligt. Der har bare været value, altså nu er jeg eddermame hoppet højt for at komme herop. Et iron, en krystal, en speciel... What? En speciel halskæde? Jeg kan lige gå herud og tage den her. Synchronism! Det er egentlig imponerende, hvis man kan bygge så høje bygninger, ikke? Ej, jeg har ikke lyst til at performe et leap of faith. Det er en ting, der er helt sikkert. Der er stadig big money her et eller andet sted til mig.
markere et andet. Det er lige på Faith. Er der virkelig ikke? Hvor er den anden treasure henne? Kan der ligge en skjult treasure her? Nogle gange ligger der også en skjult ting. Vi kan lige prøve at gå helt op. Skal vi ikke lige prøve at gå helt op? Nå, lige på Faith. Nej. Okay, det var kun dertil. Jeg troede bare, at fløj hele vejen ned. Ja, det der ville jeg sgu ikke kunne gøre. Det ville jeg kraftedeme ikke. Det er en ting, der er helt sikkert. By the way, der er mange, der har kommenteret på det baggrundsstøj. Og det er... I get it. Det kan jeg sgu godt høre. Jeg har hermed bestilt noget lysisolering. Lige så en gang. Okay, hvis der ikke er noget loot at finde... Op i det tårn der, hvor jeg lige har været, ikke? Og man ikke kan komme ind i det her nedfra, anyway, så må der være... Og skør mig den her, kan de show me the loot? Se, du kan parere, ikke? Men det kan jeg ikke, når jeg laver et super attack. Jeg kan parere, hvis jeg laver det normalt. Se her. Ka-ting! Makker, hvor fanden skal du hen? Makker? Hey! Simon, hvor fanden er den anden treasure? Jeg ved godt, der sidder måske nogen derude, der har gennemført det her, tænker... Money on my mind. Kan jeg tænde det selv? Okay. I guess so. Det er bare at få XP, ikke? Vi gør det her. Come at me, bruv. Kommer der ud nu? Nej, ikke ham der. Det er ham, jeg ikke kan lide. Hvor højt level er han? Det kan jeg ikke se herfra. Pierce. Flyk, Cyclos is near. Okay. Jeg kan lige prøve at vise jer, hvad jeg mener. Så jeg ligesom forstår pointen. Når han løber ind, så prøver jeg ligesom, at jeg kan sætte. Prøv at se, hvor stort brute svin han er, mand. The fuck? Jeg kan ikke assassinere ham bagfra. Jeg ser det jo. Prøv at se! Den er død! Se! Død, mand! Jeg er nødt til at gøre en skid, mand! Den dumme svin, mand! Dumme svin! Han er så fucking overpowered. Det er helt åndssvagt, mand. Hvad skal jeg gøre? I have said that the royal scribe is often at the bathhouse. I will kill that naked ear that you taught us there. Jeg har været helt deroppe for at finde den der fucking treasure. Hvis ikke er deroppe, så er den enten et eller andet sted under den der borg der, eller... Altså... Et eller andet sted, man ikke kan eagle den out i hvert fald. Det er helt sikkert. Man kan ikke komme ind der. Kan man komme ind andre steder egentlig? Er der en anden sted ind på en nedre etage egentlig? Fordi det ser ud som om, man godt kan komme ind dernede i bunden. Det ser ud som om, der er animeret ind på den anden side. Det er ikke bare mørkt, så man kan nok godt komme ind længere nede. Det er bare et spørgsmål om, hvor? Det er der lukket hibberen rundt. Der er fucking låst jo. Der er jo låst af. Jo mindre, at den anden vej der fører til et... Ej, jeg løb jo aldrig ned jo. Jeg er stor idiot. Jeg løb aldrig nedad jo. Jeg løb for helvede bare op efter treasuren. Jeg løb, tænker ikke på at løbe ned. Jeg er dum jo. Whatever, ikke? Altså, så ja. Ej, hvor er I farlig, mand. Hvis du skal have nogen fire gående, så skal du have mig nok lige til at overveje, om du kan. Det er jo en ben, ikke? Der kom der, mand! Okay,
get consumed by the fires. Okay, lad os lige gå om og se, om vi kan få noget treasure her, ikke? Vi skal op på den side, hvor er det her dårligstativ. Er det, Kjerm? Jo, det er det. Ja, yeah, bring me down. Det er fint. I følger bare efter, du. Så før der løb jeg over på den side derover og lootede opad. Og nu prøver jeg at løbe over på den anden side her og loote nedad. Det kunne være, der var en lille forskel her, ikke? Godt, før løb jeg opad, nu løber jeg nedad. Der er en blå riches der. Der er lige ovenover her. What the fuck is this shit? Der er ikke en låge for, vel? Det er ikke sådan, at jeg skal til at lave en klatring ud igen og ind igen, vel? Ej, okay. Der er noget lækkert loot her, jo. Og der var den jo, den anden treasure. Åh! Oh! Heavy blunt. Shit. Location completed. Yes. Tak. Fik også et rigtig, rigtig dårligt skjold. For fuck kan man få det, altså? Hvad sker der for? Og her var jeg før, ikke? Skal vi prøve at løbe ned og se, hvad der er nede under? Man kan komme ud dernede fra, eller man skal op og ned og ud igen, eller hvad fanden? Minder jo meget om rundtårn, det her, det går for. Okay, der er bare en løve. Fair nok. Men så kan jeg spørge finde ud af, hvor fanden man kommer ud igen. Det tager nok lidt tid for mig lige at finde ud af den. Luk vindue, åbne vindue, der skal vi godt. Hvad fik vi egentlig af våben? Jeg vil gerne lige se, hvad vi fik der. Abilities, er vi stadig i level? Nej, det er vi ikke gear. Altså, den er nok ikke bedre. Der er jo ingen af de her våben, det er den her, vi fik. A very convenient and a bellicose way to carry a big metal block to the next forge. Fuck no, altså. Det jeg gerne vil have opgraderet, det er mit liv, så jeg kan kæmpe med ham der længere. Det vil sige, vi skal have fat i fucking meget skin. Altså virkelig meget skin. Dør jeg nu? Hvorfor lader han mig hoppe ud sådan der? Hvorfor stoler han så meget på Mr. Operator her? Altså helt ærligt, det var ikke meningen, du skulle dø, men så kom vi derude for før. Altså det gik da hurtigere, end at skulle leve udenfor, kan man sige, ikke? I have said that the Royal Scribe is often at the bathhouse. I will kill that naked ear that... Lad os lige engang få fat i, i main mission her, ikke? Vi har en mission, og vi skal dræbe en, der hedder The Snake. Og det er sådan en mand, der manipulerer helt vildt med kejseren. Main mission, End of the Snake. Den tager vi. Hvorhenne er det der badehus? Det er her bag. Det er dernede. Lad os sende og sige hej til ham engang. Hvorfor skal man confirme killet? Det skulle da mærkeligt. Jeg confirmer lige, du død. Nå, der er quest. Åh, fik der en god shit XP, det der. Holder Q inde, tilkalder vores lille svin, og så finder vi lige vores mission igen her, vores main. End of the Snake. Det var den her retning, ja. Lige præcis. Altså, de er stadig med os. Så se, at det er nok, højst sandsynligt nok, et ondt kontrolleret badehus. Vi får nok ikke lov til bare at vade ind. Gør det sgu alligevel. Enter. Du-du-du-dum. Hvad sker der nu? Hvad skal der ske nu? Det er sjovt, der var sådan en kultur for det her gamle dag. Og nu har jeg kun min Assassin's Blade på. Og han har garanteret vagter på det dumme svin, der har han sgu nok. Hvorfor er jeg den eneste brun henne? Det irriterer mig lidt. Der synes jeg, at der er lidt racisme på spil her. Hvad sker der, hvis jeg gør det her? Jeg skal dræbe ham på den her side, det er meget vigtigt, ellers så... Now
Jeg skal sgu noget med at tjene jer to små aber til at nakke mig. Jeg kan godt være, jeg kan nogle våben. Hold da kæft, et slag, mand. Og så ligger jeg bare der. Der stak du lige en uskyldig mand i brystet. Parerede jeg lige et svær der. Kan jeg parere det der? Nu prøver jeg lige at gå i pareringsmode. Okay, det gør satanem også næste slag der. Ah, okay. Så en direkte... Nå. En direkte approach. Ikke en pisse fed idé. Fair nok. I understand. Vi går mere careful til værks her engang. Okay, så vi kan ikke bare dræbe... Men man burde også være nemt nok at dræbe ham, idioten der. Skå bag, ikke? Hvorfor står jeg og kigger på mig, altså? My lord, are you properly served? Quite. See that my towels are ready. This area is off limits. Can I do anything for you? Hey, what happened? Tear the door, Shem, any two weapons. Jeg kan godt bare gå direkte efter dig, ikke? This man has lost his reason. I am the royal scribe. Hvad er der fucking kære, altså? Dø jeg da for helvede. Nu bliver det noget rigtig pis det her. Hvis ikke jeg oplader et superangreb, og så bruger det på slangefar der, så... Nej, okay. Okay. Nå. Igen. Yes. Hvorfor kan vi ikke bare gå ind med våben og dræbe alle? Det er den approach, jeg ligesom tænker, det kunne være det fedeste. Men problemet her var, at de to, der bevogte indgangen, så mig ikke. Det var en idiot længere nede, der så mig. Jeg hoppede op for at gemme mig her, ikke? Og der var en eller anden idiotvagt, der kom gående et eller andet sted fra, som så det. Hvor er han? And I will again. But had I not, would our pharaoh be any less a goose? The priest sent you would have only improved had he farted. Eudoros is here again. I pity him. His skin affliction is an end. What? He can't be pleased to see. I pity him. Nu kravler jeg herop, ikke? Is an endless source of discomfort. Du kan for helvede ikke se mig. Du ser mig ikke. Jeg har ikke. Alarm! Hvorfor siger du alarm? Du kiggede ikke engang. Jeg ville så gerne assassinate ham der, men der er en, der kigger, og det går ikke. Hvis han bliver, han skrider, nummer 12 skrider, og 11 kommer herind. Det kunne være sindssygt lækkert. De er med røv lige stridt ud noget. Nå, blærerøv. Ja. Hvorfor er de så glade for mig nu? Altså... Nu er det som om, de bare er aktiveret på at være nederen mod mig. Kan I ikke bare stå og chill igen? Hvorfor skal I være sådan nogle små svin? Se, nu er de alert, ikke? Det er jo ikke så godt. I get the feeling we're not alone, Adelfair. What is it, Phila? Onwards, then. Stop now, I can't see my head over the bed. No. I was visiting the dogs and heard it from Aristo's wife herself. His wife? She works herself into histrionics over nothing. Eudoros thought...
Undskyld mig. Ja, undskyld. Jeg ved godt, de står og hygger. Det er ikke... Værsgo. Yes. Hvad fanden er det? Steve, hvorfor... Åh, det førte det op. Ah. Det er slet ikke nødvendigt at dræbe alle. Jeg kan bare snige mig ind og dræbe ham. Jeg har sådan tænkt mig at løbe hver eneste fange ud, og så dræbe dem langsomt. Men hvis man bare kan hoppe herop og lule rundt, så kunne det være super nice, jo. Okay, det her kan blive problematisk. Your towels will be ready, you son of a bitch. Yes. Ah, kilt! Han drukner i vand, der er så klart, at man næsten ikke kan se det. Det synes jeg er meget lækkert. Det må være noget lækkert vand. Hallo, jeg stak ham sgu da i fucking hovedet! What the fuck er det her for svagmandspis? Hvor svag er min assassin lige? Tag dig og træn, mand! Mistede jeg en finger der, eller var den fjernet forvejen? I'll be done with it. May the gods curse you. What cause have you to kill me? It was you who murdered my son before my eyes. You are a fool. At the temple in Siwa. That forsaken shithole. I had nothing to do with that disaster. It's too late for your lies. Anubis awaits. It is worth the loss to slay the snake at last. The snake? The snake will never die. Åh nej, en søn, åh, traumatisk, og han visner, åh, gud, ikke? The Lord of the Duat awaits. Hvordan kommer vi ud her, fucking? Jeg har noget hud, der pisser til. Jeg har sådan noget løst hud på tommelfingeren. He's been murdered. Look at the blood. But he was so handsome. It's Eudoros' poor soul. Lad mig nu kravle op. Tak. Lad mig bare løbe herop, jo. Hvis jeg vidste, at jeg stadig eksisterede, så havde jeg slet ikke prøvet at dræbe alle de vagter der. Så kunne jeg bare have lollet rundt heroppe på toppen. I ser mig ikke. 3, 2, 1. Boop. Gone is dead. Nå, jeg havde sgu mistet fingeren der. Jeg troede, at jeg har set i filmen, der får assassinen fjernet en finger, så kniven kan komme ud. Ah, men han har så legit mistet pisset. One ability point. The damage and health upgraded. Outfit. Lign en badeidiot. Nå, nå. Det kan man jo så overveje, at man har lyst til at ligne spasser, ikke? Det er ikke, altså, folk, der bader, er selvfølgelig ikke spasser. Det vil jeg meget gerne lige understrege. Men man går heller ikke sådan klædt til daglig, ven. Man ligner ikke en, der kommer ud fra et bad til daglig, ven. Det våben, vi fik der, hvad... Hvor, altså, hvor er det? Det var et specielt våben, men var det ikke? Var den her? Deadly Predator... Seismus Deadly Predator... Det er pis, det er pis. Damage 119 i sekundet. Hvad skader de her lige øjeblikket? 167 sekunder, mand. Og jeg kan ikke engang gå ind og fjerne det. Jeg kan ikke sælge det, hvor irriterende. Hvor er det irriterende? Men jeg går ind og sælge alle de her lorte, nu kunne jeg ikke bruge til noget.
Der har så også fået nogle andre. Og så våben er nok. Ja, man kan sige, det jeg rigtig gerne vil opgradere, det er sådan noget her, og det er et grind. Og det er et grind, jeg kommer til at køre alene. Jeg gider ikke filme, når jeg sidder og grinder det der. Passive killing enemies with your overpower active gives you XP. Whatever. Increase the damage of all your melee attacks by an additional 1%. This ability can be acquired multiple times. Okay, hvad er det her for noget? You always start a conflict with a half filled bloodline. Okay, så man starter altid med sådan en halv enrage. Det her, you can deal one more melee attack to an enemy before they can recover. Okay, nice. Der er nogle syge våben her. Automatically loot enemy after killing. You always start a conflict with a full adrenaline gauge. Shit. Man kan få nogle ret syge abilities. Hvad er det her for noget? Increase the damage of all your bows by an additional 1%. This ability can be acquired multiple times. After gaining a stealth kill, your bow, you have 3 seconds window to slow motion. Aiming with your bow while in the air will trigger slow-mo psychopathisk. After assassinating an enemy with the hidden blade, press F to assassinate other enemies in range. Det er OP. Så det er sådan noget her, vi skal ud i. Eller hvad med det her? Der er nogle specielle sovepil, kunne jeg sygt godt tænke mig. Må vi unlock noget af det her lort. Throws the dart to put lower rank enemies or animals to sleep and sneak by without them being attacked at. Nå, man kan også bare drug dem og dræbe dem. Fordi man er syg lort, ikke? Okay, ja, det er man kraftedet med syg, du. Sygelig. Jeg vil nu gå ud og loote lidt af alle de her dejlige ting, der kører rundt her i byen. Og så må I bare have en fuldstændig fantastisk dag. Hvis I elsker Asias Krat, som jeg plejer at kalde det, Origins, så må I meget gerne like videoen og skrive, I gerne vil have mere. Så skal jeg overveje, om jeg vil lave en episode til. Husk at gøre det hurtigt, fordi det kan godt være, at jeg er nødt til at spille ret langt, inden at den næste episode bliver, altså I ved, hvad sker ikke. Den her gamekanal, der er mere gang end den her, der er min mening-kanal, hvor det gamle Geeks, han er fucking lige her. Hvor Instagram er Geeks, tjek nu beskrivelsen, ikke? Kan det fantastisk? Mit navn er Geeks. Vi ses.